kommer sølvlametter ned, stjerner, der blinker og lys fra loftet. Det er nok en af de mest groteske roller, jeg nogensinde har spillet. Lux, trumfer, buks, ligesom. Og Morten, han er Rodolfo. Ja, så jeg er jo det er faktisk din ballroom teacher, ikke? Og jeg er også sådan meget dramatisk og meget over the top. What? Og full of himself, kan jeg mærke. Midt i en forestilling, som egentlig er sådan meget grå i sine toner, ja. Så starter vi to på et nummer. Ja. Der hedder Larm. Ja. Og det er Larm. Altså, det stikker jo helt af. Og så synger vi altså alt, hvad vi har lært, mens vi hjerner rundt. Det her med at få lov til at spille en rolle, som at der er sådan komisk og sådan at få lov til at lege med det der, det synes jeg er mega fedt. Det er så godt fortalt, og det er ligegyldigt, om man er barn eller voksen, så går den helt ind under huden på en. Ja. Når at alle børnene bare står inde på scenen og synger oprørske unger, og de bare sådan her oprørske. Altså de er så sindssyge. Jeg har du også helt, i hovedet? Fuldstændig, ja. Jeg når jeg går så tænder derhjemme. Ja, lige sådan. Ej, men det er så fedt. Altså, ja, det skal man altså virkelig glæde sig til. Det skal man.